Så er vi i gang. Kort tid efter nytårsklokkerne plingelingede, og krudtet blev fyret af, og alle de våde ting, som blev indtaget og ikke blev indtaget. Så jeg håber, at I alle sammen har haft et godt nytår. Men inden vi nåede så langt, der skal vi også lige ind på. Inden vi nåede så langt, så var der jo dronningens nytårstale. Hvad skete der lige med de papirer der? I hvert tilfælde, så er det nok den værste nytårstale, der nogensinde er blevet afholdt. Men samtidig, så er det måske også en nytårstale, som viser, at jeg kan ikke længere herske. Det ved man ikke. Men noget kunne tyde på det, at det er noget dertil, fordi at så går manden på pension. Altså prins Henrik. Ja, det han... Og Frederik der, han står jo og er helt vild sammen med hans kone, prinsesse, ikke? Så for delen, hvorfor kunne de begge to ikke bare, så jeg kan komme til? Men det kan også godt være, at det sker til sommer, fordi at der tager dronningen jo i hvert tilfælde til Færøerne. Ja, helt sikkert på gensyn, helt sikkert. Nå, nok om dronningen og nok om det der kongehus. Måske skal der lige gå lidt tid, nogle måneder, fordi at, som jeg oplever det, de fleste, som sidder ude på de der medier, det er som om, at for dem, der... var det nytår? Er det ikke bare et tal? Jo, så nok ikke så meget, der ændrer sig. Men det kommer det jo alligevel. Og så har vi jo den her underlige frost. Ja, det føles jo som minus 20. Ja, men måske så er det minus 25. Vi kan bare ikke lige måle det med de der almindelige instrumenter, fordi at det der er, det er jo artificial. Det der global cooling hedder det. Det er noget værre noget, det er noget værre stas. Så. Men jeg tror, det bliver bedre. Jeg tror, der er en masse, der nok skal komme op med noget og vil kunne forklare det. Så håber jeg også, det stopper. Vi er jo mange efterhånden, som gerne vil have, at stop nu det der global hoax ting. Vi er syge, og dyrene er deforme, og det er heller ikke godt for hverken fødevarer eller vand eller noget som helst. Så bedre til det stopper, og det bliver stoppet her i 2016. Og der er også nogen, der siger, at det er udfordringen. Nå, det bliver jo en lang video. I min godt nytår video, der var der jo lige, at jeg sagde, at der var jo så en masse, som jeg også gerne vil ønske godt nytår. Og selvom vi har den første dag, så vil jeg gerne benytte lejligheden til at ønske godt nytår til kampagnegruppen derovre i Jylland. Fordi at de har da gjort en stor indsats og gør det stadigvæk. Og der skal kæmpes hårdt, tror jeg også her i 2016, da det er en udfordring eller et udfordrende år. Og det er jo på baggrund af, at der er nogen, der ligesom har lugtet lunden. Ja, Manus Ren, han skriver jo bare bøger videre. Jeg er berømt, jeg har været politiker. Jeg har mere end penge nok. Et eller andet sted derhen af, ikke? Whatever, hvad ved jeg, fordi at havde han været inde i kampen, så han været inde i kampen, det er han jo ikke. Nej, nu er jeg ikke længere politisk, så skal jeg ikke noget. Nej, fordi så er det nogle andre paragrafer, der gælder, det ved han jo nok. Nå. Ja, vi får alle sammen idéer om alverdens ting og sager. Så er det også bare med at føre dem ud i livet. Jeg håber i hvert fald, at I alle sammen I er kommet igennem med alle 10 fingre, som det hedder, i god behold, og jeg selv, og at I har haft det sjovt, I har hygget jer, grint, smilet, muligvis sunget. Så velkommen til 2016. Sidst, men ikke mindst, pas på jer. Hej.